Jeg tror ikke, han genkender mig. Han kommer nu, så gem jer. Hej, jeg hedder Olympia, og jeg har været med i klassen. Nu er det snart tid til, at der er nogle nye, der skal til at overtage. Så derfor er jeg taget hen til det her supermarked for at overraske en af de nye medvirkende. Han aner slet ikke noget om det, så kom med og se attraktionen. Så jeg får lov til at låne den her t-shirt, som de andre ansatte også har på, så jeg ligesom lidt mere ligner en, der arbejder her. Jeg tror ikke, han genkender mig. Så nu går vi egentlig ud, og så sætter man bag kassen og venter på, at han kommer. Så jeg har aftalt med hans storesøster, at de kommer til at vælge den her kasse, hvor jeg sidder i. Vi har et kamera i solbærkartonen, og så har vi to kameraer her. Det er godt lavet, det her. Jeg håber i hvert fald, at I kan opdage det. Jeg ved ikke rigtig, hvornår han kommer, men han vil gerne skynde sig det, for jeg er mega spændt på, hvad han siger. Okay, han kommer nu, så gem jer. Jeg var nervøs for, at jeg sådan kom til at sige noget forkert. Jeg kan ikke rigtig se, om der er nede, men jeg tror snart, han kommer. Okay, han kommer nu. Så. Hej! Vi kører sådan en kampagne i øjeblikket, hvor man sådan kan få alle sine varer gratis. Jeg tænkte, at vi havde lyst til at være med. Ja. Altså sådan, man skal gøre tre forskellige ting. Den første ting, man skal gøre, det er, at du skal hænke ned til kapsønderne og tilbage igen. Bare kom tilbage. Mark, jeg tror, det er okay. Yes, og så skal du så snart rundt i 10 sekunder. Ja. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ja, så er det så den sidste udfordring. Og der skal du bare sige de samme ord som mig. Okay? Jeg skal være med i klassen. Tillykke! Du skal spille William! Og du har fået en af hovedrollerne. Hvad er det virkelig, jeg skal sige? Jeg er mega glad. Jeg forstår sig ikke, at jeg har det som om, jeg drømmer lige nu. No, what, der kamera der? Yeah. Nej, jeg havde ikke forventet, at det ville være på den her måde overhovedet. Ja, at min storsøster vidste det, det havde jeg sgu ikke lige forventet. Hvor lang tid har du vidst det? En uge. En uge? Ja. Nå, men jeg skal så gå, så ruder I op. Vi ses! Så fik Maximilian at vide, at han skulle være med i klassen, og hvis du har lyst til at se den nye sæson, så kan du trykke lige her. Jeg skal i hvert fald se den. Hej hej!